Så er vi nået til ugens energier, og den næste uge vi kommer til, det er jo selvfølgelig uge 42. Og den første dag vi har, det er jo mandag den 13. 13 er en kreativ og utraditionel. Den er sin egen. Den er frihedselskende. Den gør helst, hvad den har lyst til. Og så er den fuld af idéer og impulser. Det er også en energi, som har fokus på forandringer og på at lave om på tingene. Og det er vigtigt at gå efter de optimale forandringer. Igen så fortsætter vi med, at den indadrettede og udadrettede energi er ens. Og energien fra mandag i den udadrettede og indadrettede energi er en energi, som elsker at arbejde i nuet og fordybe sig i detaljer. Og den har ikke så travlt. Hvis den skal fremad, så flytter den sig gradvist et skridt ad gangen. Og hvis man vil have gang i for mange ting og lidt for mange projekter, så stopper den en og bremser en. Fordi den helst ser, at man bliver i sig selv og bliver i sit eget centrum og bevarer sin jordforbindelse. Så spændende energi, den er ikke så hurtig som sagt, men den er rigtig stærk, hvis man bliver i nuet og husker at nyde de enkelte øjeblikke. Så har vi tirsdag den 14. 14 er aktiv, bevægelig, kommunikerende, kan lide at have mange bolde i luften, og den er ekstremt god til kommunikation via ord, udtryk, tanker, meninger, idéer, følelser. Så det er altså noget, den er rigtig god til. Den er også utraditionel og sin egen og går gerne nye veje. Den har en god jeg-styrke. Den udadrettede og indadrettede energi har meget fokus på alt, hvad der vedrører forandringen. Det vil sige, at der skal laves om på alting. Udadtil så nye veje, nye muligheder, nye idéer, nye impulser indadtil. Fokus på at gøre, hvad man har lyst til. Kreativ, frihedselskende og sin egen. Så der skal laves om på en masse ting, og det er vigtigt at have fokus på at lave tingene om på en optimal måde, så man ikke bare laver tingene om, men ikke tænker på, hvad retningen de skal i. Så positive forandringer og gå efter det optimale. Så har vi onsdag den 15. 15 er en forstærket kommunikationsenergi. Den lægger et ekstra plus på ord og andre former for udtryk. Og den er meget sensitiv, det vil sige, at det er en energi, hvor man kan opleve, at man opfanger stemninger omkring en, eller at man opfanger, hvordan andre mennesker har det. Det betyder også, at man skal være ekstra opmærksom på at skelne imellem, hvad der er det menneskes energier, og hvad der er ens egne energier. Fordi der kan være en tendens til, at man tager andre menneskers energier ind i sit system. Den indadrettede og udadrettede energi er meget aktiv, bevægelig, kommunikerende. Der skal være gang i den, der skal være mange bolde i luften, og der er fuld fart på, og især er den også kommunikerende via ord, altså god til at udtrykke meninger, idéer, tanker, følelser. God til at bruge ord som redskab til at formulere, hvem man er, hvad man kan og hvad man står for. Så det er helt klart også meget aktiv energi, og du skal selv være opmærksom på, om du skal give jer ned, hvis det for eksempel går for stærkt. Men helt roligt, det bliver den aldrig, den energi. Vi har torsdag den 16. 16 er en energi, som handler om at give slip på noget gammelt for at skabe plads til noget nyt. Og det betyder jo også, at man kan møde mennesker, relationer, som man har noget, man skal afvikle med. Og så, når det er afviklet, så glider det ud af ens liv igen. Det kan også være omkring arbejde og andre ting. Så det gamle skal slippes for, at der bliver plads til det nye. Det kræver tillid, og at man tør lytte til sin intuition og overgive sig til en form for højere styring. Altså simpelthen give slip på ens egne begrænsede idéer og meninger om, hvad der er bedst for en. Og i stedet sige, at min intuition, det er den, der viser den nemmeste vej igennem og den nemmeste vej videre fremad. Den indadrettede og udadrettede energi er en forstærket kommunikationsenergi, ekstremt sensitiv. Det betyder, at er man sammen med mennesker, og man for eksempel holder et møde, så kan man være god til at spotte, hvor de forskellige medarbejdere er. God til at lige at mærke efter, hvad der skal til lige nu, hvad der er brug for, hvad er det helt rigtige at sige. Samtidig så er energien
meget sensitiv. Det betyder, at man kan opleve, at ens system det er lidt ligesom en si. Man tager alt muligt ind i systemet. Det kan være energier omkring en, stemninger fra andre mennesker, følelser. Og det kræver altså, at man ved, hvordan man får energierne ud igen, så man ikke bare kommer til at ophobe andres energi eller omgivelsernes energi i sit system. Fredag den 17. 17 er en meget, meget åben og grænseløs energi. Det betyder, at den er fuld af muligheder. Den er meget intuitiv, men mange muligheder betyder også, at man nemt kommer til at sige ja til alt for mange ting og kommer til at sprede sin energi i alt for mange retninger. Så der er der altså med at have noget styring på og tage kaptajnskasketten på og lede sin energi i en optimal retning. En meget åben energi kan også give ekstra sårbarhed og gøre, at man ikke har så meget beskyttelse. Og der er det altså en rigtig god at bede om ekstra beskyttelse oppefra. Den indadrettede og udadrettede energi har fokus på at give slip på noget gammelt for at skabe plads til noget nyt. Det kan være arbejdsmæssigt, at der kan være noget omkring kolleger eller rokering på arbejdspladsen. Nyt arbejde kan det jo også være, eller det kan være i forhold til relationer i ens liv, hvor man måske kan sige, at der er fokus på, at der er noget op at vende i forhold til dem. Noget, der skal afvikles og gennemleves, så man kan komme videre, så der kan skabes plads til noget nyt. Men det kan godt være ret intens, mens det står på, og det er vigtigt at være åben for at lytte til ens intuition og ture lade en form for højere styring tage over. Lørdag den 18. 18 er en power-energi, en Mars-energi. Den er meget arbejdsom, den er god til at komme i bund med opgaver, der venter. Den er god til at få ryddet op. Og så kan man sige, at den kan også være ret indadvendt. Det er ligesom sådan en form for indspænderenergi. Den trives godt i sit eget selskab. Og den er stærk, så den går gerne imod strømmen, hvis det den føler for. Altså gør det modsatte af mennesker omkring en. Det er en energi, der kan udfordre, især hvis man ikke kender sin egen styrke, fordi at meningen med den her energi, det er, at den skal lære en at være stærk. Og derfor har den det med at tiltrække udfordringer for dem, der ikke kender deres styrke. Dem, der kender dem, der kan man sige, at der har man så godt fat i energien, så man kan bruge den konstruktivt og arbejde sig målrettet fremad. En indadrettet og udadrettet energi er ekstremt åben, grænseløs, fuld af muligheder, ingen bremser, ingen hindringer, ingen barriere. Og det betyder også, at man virkelig skal holde tungen lige i munden, kan man sige, fordi at ellers så får man sagt ja til alt for mange forskellige ting, eller får sig involveret på områder, hvor man egentlig dybest set ikke har lyst til det. Og lige pludselig så får man altså brugt lidt for meget ens energi i forhold til, hvad man har af energi, kan man sige. Så det er en energi, der skal målrettes i forhold til det optimale. Man skal have en god styring på den. Den kan også være ekstra sensitiv og sårbar, så det er vigtigt at have en fornemmelse for, hvornår man skal, eller i hvert fald prøve at have en fornemmelse for, hvornår man skal sige til og fra, og tage ekstra vare på sig selv. Søndag den 19. 19 er en stærk og vital solenergi, krydret med noget Mars-energi. Så den er vital og dynamisk og stærk og handlekraftig, men også direkte af natur. Den siger tingene lige ud. Og så må andre mennesker jo bare acceptere det eller ej. Det er en energi, hvor man både kan være alene og være sammen med andre. Den mestrer ligesom begge dele, og den følger ikke altid strømmen. Den har det bedst med at gøre sit eget. Og det kan godt indimellem have brug for at være alene, men kan også godt trives ude blandt andre mennesker, hvor den har en naturlig centrumsenergi og en evne til at... Ja, den har gode lederevner med sig, som også kan komme andre mennesker til glæde og gavn. Så har vi den indadrettede og udadrettede energi, som er meget stærk og meget powerful, meget Mars påvirket, som betyder, at der er god handlekraft, der er god energi, der er god dynamik, der er gode energier til at arbejde igennem og komme i bund med opgaver, der venter, få ryddet op, så er det hus, der trænger til en omgang rengøring, så er den god til det, men den er også god til at arbejde med den indre verden af viden, information og erkendelse. I det hele taget så er den temmelig arbejdsom anlagt. Det er en energi, som kan føles krævende og udfordrende, fordi at den kræver, at
at du tør at se din ultimative kraft og styrke i øjnene. Og tør du det, så kan man sige, så er det virkelig en dag, hvor der bliver rykket ved rigtig mange ting. Specielt også, hvis man går i gang med at rydde op, eller komme i bund med opgaver, der venter. Så der er fuld power på, og det kan godt føles krævende indimellem.